spændt din overdådige fødselsdagsdagkage af musikalske dimensioner sammen. Og mine damer og herrer, hvis der er nogen fra Dansk Folkeparti, vil jeg godt tale lidt langsommere. Mine damer og herrer, tillad mig at præsentere dem for eftermiddagen, aftenen og nattens præsentatøse. I vil bede dem om at se deres håndmadder sammen i tak for begejstring, når jeg byder velkommen til prinsesse Anne-Marie Helger, mine damer og herrer. Fortryllende lille folkedragt, hvor hun har fået muskulaturerne spærret inde. Fru Helger, giv den gas, der er masser af plads. Og må jeg så byde hjertelig velkommen til alle de, både de bløde og de søde, de hårdkogte og de blødkogte Christian Nitter. Alle de vidunderlige herboende folk, som er kommet til stede her på Fredens Eng. Husk nu navnet Fredens Eng. Vi er her for freden. Vi er her for Christiania. Vi er her for de varme vibrationer. Vi er her for blomsternes styrke. Vi er her for at opmuntre fødselsdagsbarnet og alle hendes indvånere. Se, nu kommer der rejsejler på scenen. Ja, mine damer og herrer, fru Helger har været i showbiz så mange år, så det ryger af helvede til ham. Mine damer og herrer, jeg tror, der er nogen af teknikerne, der fyrer en ordentlig jordhugger af, der er ude i baglokalen. Ja, de sidder herude. Ja, de er i gang med noget rygetyk derude. Mine damer og herrer, det er dejligt at se så mange mennesker, der er kommet i dag, som repræsenterer det Danmark, vi kan være bekendt, mine damer og herrer. Det er dejligt at se. Så har jeg lov til at præsentere min igennem tykke og tynde år, igennem slanke og velnærede sæsoner, har vi ikke optrådt sammen. Men nu gør vi det. Det er 18 år siden Peter Larsen og jeg har stået på scenen sammen. Tag godt imod min kærlige, søde, kære kollega, Peter Larsen. Tak skal I have, mine damer og herrer. Så fortryllende at være til stede i dag. Jeg kan se, at der er nogen, der så bider mig nede. Så vi klarer det med lidt manier. Og vi klarer hernede. Jeg skal passe på, at man ikke flækker i undervognen. Mine damer og herrer, det er så dejligt at se alle disse folk, der står herude. Jeg kan allerede sige til dem, at vi håber så inderligt, at dem, der sidder på kasseapparatet i øjeblikket, dem, der er lidt underfrankeret over på den anden side på fastlandet, flere af disse typer drømmer en lille smule om, at vi får tæppebombet hele arealet her med nogle dejlige ærelejligheder uden på pelspligt. Gud bevare Danmark, det aldrig sker. Mine damer og herrer, ja, det synes jeg da. Jeg kan sige til dem, vi har et storstilet program klar, og som de siger, når fru Helger smiler, så er det som om, der er dækket op til 12. Jeg synes,